Hej, jeg hedder Per Holbro. Velkommen til Hjørnesparket Islams Sande DNA. I januar og februar i år, der har Folkekirkens Migrantsamarbejde sammen med Folkekirke og Religionsmøde arrangeret det, de kalder for digitale temadage. I den forbindelse er der lagt videoer ud på YouTube, og en af de her videoer hedder Islams Teologi. Her giver de her to folkekirkelige organisationer mikrofonen til Imran bin Munir Hussein. Og Hussein er mufti, det vil sige en person, der har fået uddannelse i islamisk lov. Den uddannelse, som Hussein har, er akkrediteret i Pakistan. Så ved vi lidt om, hvor vi er på vej hen. Jeg har set hele videoen igennem, og jeg må først og fremmest adressere elefanten i stuen. Vi har her i Danmark en folkekirke. Folkekirkens særstatus er garanteret i grundloven, som angiver, at regenten, det vil sige dronning Margrethe, er folkekirkens officielle overhoved. Grundloven siger, at folkekirken skal forordnes ved lov, og folkekirken er her i Danmark den altoverskyggende kirke. Der findes forskellige frikirker rundt omkring, men ingen af dem kommer bare i nærheden af at fylde så meget, som folkekirken gør det. Folkekirken er uden sammenligning den toneangivende kirke her i Danmark. Og her har vi så to organisationer inden for folkekirken, som helt kritikløst fungerer som mikrofonholdere for en teologi, der på alle væsentlige punkter er noget af det mest antikristne, der findes. Det er slet og ret en skændsel. Jeg er helt med på grundideen om, at vi skal kunne tale sammen. Og jeg har ikke noget problem med, at vi arrangerer møder, hvor kristne og muslimske ledere kan tale sammen om det, de tror på. Men man skal tænke sig rigtig godt om, når man gør det. Det duer altså ikke at give mikrofonen til en mufti, og så lade ham tale om islam, uden at man går ham på klingen og sørger for, at hans ord ikke står uimodsagt. Det er ganske enkelt for ringe. Hverken moderatoren eller værtinden til det her digitale møde synes at have bare den mindste fli af forstand på islam. De stiller i hvert fald ikke de kritiske spørgsmål, som er nødvendige. I stedet så får han bare lov til at præsentere tingene og udøve sit helt eget spin. Folkekirken burde stå for bedre kvalitet. Men når det nu ikke er tilfældet, når præster og biskopper og andre teologer ikke vil påtage sig den opgave, de faktisk er sat til, ja, så må andre jo altså træde til og gøre det for dem. Derfor så laver jeg her en videoserie, hvor jeg gennemgår nogle af de ting, som Hussein siger, og så må vi jo se, om hans præsentation er i overensstemmelse med virkeligheden. Det her er den første video i serien. Den handler om Koranens overlevering, og i den video vil jeg tage fat i Husseins modstridende udsagn. Jeg vil påvise, at Koranen ikke er verbalt masseoverleveret. Jeg vil påvise, at begrebet aruf ikke kan forklare de mange arabiske varianter, man bruger rundt omkring i verden. Og jeg vil det hele taget påvise, at der er massive huller i den traditionelle fortælling om Koranens overlevering. Men lad os nu allerførst høre, hvad Hussein siger. Koranen er jo, man kan sige, den er jo rimelig ens, uanset hvor i verden man går. Der er nogle recitationsmæssige, nogle tekniske ting, hvor der er forskellige stilarter, der er nogle forskellige skrivemåder, altså traditionelle måder, man skriver Koran på, hvor der kan være nogle enkelte små variationer. Okay, så Hussein siger her, at der er variationer i teksten i de koraner, som man bruger rundt om i verden. Men godt 1 minut efter, så siger han så pludselig det her. Så det er, at selvom vi er relativt, og som muslimer er vi sikre på, at Koranen er åbenbaringen til profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, og er blevet overleveret til os med det, man kalder masseoverlevering. Det betyder, at vi er ret sikre på indholdet i hver eneste bogstav fra Koranen, er vi relativt sikre på, at det er det, som profeten har reciteret. Altså, hvert eneste bogstav har Muhammed reciteret i de forskellige varianter, der bruges rundt om i verden. Det lyder lidt mystisk. Så her er man nødt til lige at forstå, hvad det er, der menes med det. Muslimske lærde hævder, at Koranen blev åbenbaret for Muhammed i 7 forskellige aruf.
Hvis du spørger en muslim, hvad aruf er, så vil du kunne få flere forskellige svar. Det mest populære svar, det er formentlig, at aruf er dialekter. Og det er der en ganske bestemt grund til. Den forståelse, den kommer nemlig af, at de muslimske kilder, de giver muslimerne problemer i forhold til spørgsmålet om bevarelse af Koranen. Det vender vi tilbage til om et øjeblik. Først kommer her et eksempel på en muslimsk kilde, hvor Muhammed fortæller om de her aruf. Sahih al-Bukhari 32:19. Gabriel læste Koranen for mig på en måde, og jeg blev ved at bede ham om at læse den på forskellige måder, indtil han læste den på 7 forskellige måder. Muhammed siger her, at Koranen i udgangspunktet blev givet ham af ærkeenglen Gabriel på en måde, en aruf. Men fordi Muhammed blev ved med at insistere, så fik han altså Gabriel til at give ham ordene fra Koranen på 7 forskellige aruf-måder. Og for de såkaldte lærte inden for islam, så er pointen altså, at de varianter, der bruges rundt omkring i verden, det er eksempler på de her 7 aruf. Altså at de forskellige varianter, de kommer af, at Koranen blev givet til Muhammed på 7 forskellige aruf, 7 forskellige måder, 7 forskellige dialekter. Men den holder bare ikke vand, og det er der flere grunde til. For det første, så er der antallet af varianter. Jeg har her 2 af de her varianter. Den ene, det er Warsh, og den anden, det er Duri. Hvis de islamske lærte, hvis de havde ret i, at det her det bare er spørgsmål om dialekter, altså at aruf er dialekter, ja, så ville Duri her altså være en af de her aruf, en af de her dialekter. Warsh ville være en anden, og det samme ville så gælde for alle de andre varianter, man finder rundt omkring i verden, og som muslimer bruger den dag i dag. Men vent lige et øjeblik. For ifølge Muhammed, så skulle der altså være 7 aruf. Men fakta er, at rundt om i verden, der bruges der ikke færre end 37 forskellige varianter. Så hvis varianterne alene af de her aruf, som ifølge hadith er 7 i antal, hvorfor er der så mere end 7 gange så mange varianter i spil rundt omkring i verden? Som jeg sagde før, så er der mange andre grunde til, at den her påstand ikke holder vand. Men for at nå frem til det, så skal vi lige en tur omkring den traditionelle fortælling om Koranens overlevering. Hussein hævder, at overleveringen er rimelig sikker, fordi der er tale om masseoverlevering. Det, der menes med masseoverlevering, det er, at mange mennesker har kunnet Koranen udenad, og derfor så har alle de her recitører, de har kunnet tjekke hinandens ordlyd efter. Men de historiske kilder, de fortæller faktisk en helt anden historie. Sahih al-Bukhari 49:86. Fortalt af Said bin Thabit. Abu Bakr as-Siddiq sendte bud efter mig, da folkene fra Yamama var blevet dræbt. Jeg kom til ham og fandt Umar bin al-Khattab siddende sammen med ham. Abu Bakr sagde så, Umar er kommet til mig og har sagt, tabene blandt Qurra af Koranen var store på dagen for slaget ved Yamama, og jeg er bange for, at flere store tab vil finde sted blandt Qurra på andre slagmarker, hvorved en stor del af Koranen vil gå tabt. Derfor foreslår jeg dig at beordre Koranen samlet. Og jeg skal lige her bemærke, at Qurra af Koranen, det er den her gruppe af recitører af Koranen. Jeg sagde til Umar, hvordan kan du gøre noget, som Allahs apostel ikke gjorde? Umar sagde, ved Allah, det er et godt projekt. Umar blev ved at nøde mig til at acceptere hans forslag, indtil Allah åbnede mit bryst for det, og jeg begyndte at opdage det gode ved ideen, sådan som Umar havde opdaget det. Så sagde Abu Bakr, du er en vis ung mand, og vi har ingen mistanker til dig, og du plejede at skrive den guddommelige inspiration ned for Allahs budbringer. Så du skal søge efter Koranen og samle den i en bog. Ved Allah, hvis de havde bedt mig om at flytte rundt på et af bjergene, ville det ikke have været tungere for mig end denne befaling om at samle Koranen. Så sagde jeg til Abu Bakr, hvordan vil du gøre noget, som Allahs budbringer ikke gjorde? Abu Bakr svarede, ved Allah, det er et godt projekt. Abu Bakr blev ved at nøde mig til at acceptere hans idé,
indtil Allah åbnede mit bryst for, hvad han havde åbnet Abu Bakrs og Umars bryst for. Så jeg begyndte at lede efter Koranen og samlede den fra palmestængler, tynde hvide sten og også fra de mænd, der kunne den udenad, indtil jeg fandt det sidste vers af Surat at-Tawbah hos Abi Kusayma al-Ansari, og jeg fandt det ikke hos andre end ham. Verset er: Sandelig er der kommet til jer en apostel fra iblandt jer selv. Det bedrøver ham, at I skulle blive skadet eller møde vanskeligheder. Så blev det komplette manuskript af Koranen hos Abu Bakr indtil hans død, derefter hos Umar indtil slutningen af hans liv, og derefter hos Hafsa, Umars datter. Fortællingen her, den foregår efter Muhammeds død. Koranen er endnu ikke blevet samlet, men findes kun i fragmenter. Dels i menneskers hukommelse, og dels på palmestængler, hvide sten og hvad man nu ellers har kunne finde og skrive på. Abu Bakr har overtaget ledelsen af muslimerne efter Muhammed, og han har sendt krigere afsted til slaget ved Yamama. Og en del af de her krigere, de har altså kunnet Koranen, eller i hvert fald dele af Koranen udenad. Men mange af dem er faldet i kamp. Og nu er Umar så blevet bekymret for, om de kan risikere at miste store dele af Koranen, når endnu flere af dem, der kan den udenad, dør i kamp. Derfor så bliver Said bin Thabit sat til at samle Koranen til én bog. Der er flere interessante detaljer i den her fortælling, som strider mod Husseins påstand om masseoverlevering. For det første, Said ibn Thabit fortæller, at det er et så stort arbejde at få det hele samlet, at hvis han var blevet bedt om at flytte et bjerg, så ville det have været lige så nemt. Men hvis mange af muslimerne havde kunnet hele Koranen udenad, så ville det vel have været en smal sag at tale bare med nogle få af dem. Hvis blot 4 eller 5 af recitørerne kunne gengive Koranen med nogenlunde samme ordlyd, så var der ikke nogen grund til at gøre andet end bare at sætte sig sammen med dem og få det hele skrevet ned. Kilden her peger altså i retning af, at hvis der bare var nogle få, der kunne Koranen udenad, så var det højst 1 eller måske 2. I hvert fald ikke 4 eller 5, og slet ikke i en skala, hvor Hussein kan hævde, at der er tale om masseoverlevering. For det andet, så fortæller Said ibn Thabit, at han blev ved med at lede efter dele af Koranen, indtil han fandt et bestemt vers hos Abi Kusayma al-Ansari. Og det vers har han altså ledt efter et stykke tid. Det er jo så selv besynderligt, når Hussein hævder, at det er blevet masseoverleveret. Men det bliver endnu værre, for Thabit siger om det her vers, at han fandt det ikke hos andre end Abi Kusayma al-Ansari. Det vil altså sige, at det her vers det bygger alene på én mands vidnesbyrd. Hussein kunne selvfølgelig hævde, at det ikke skal forstås sådan, at verset kun var i hukommelsen hos Abi Kusayma al-Ansari, men at Said ibn Thabit kun fandt verset skriftligt hos ham. Og sådan kunne man måske tolke det. Men for det første, når der nu er så meget fokus på den verbale overlevering, så ligger det altså ikke lige for at forstå det på den måde. Og for det andet, selv hvis det var tilfældet, så ændrer det jo ikke ved, at verset kun fandtes hos Abi Kusayma al-Ansari, og dermed så er påstanden om masseoverlevering ikke bare grundløs. Den må afvises. Men det bliver værre endnu, for noget tid efter, så har vi igen balladen. Sahih al-Bukhari 4987. Fortalt af Anas bin Malik. Hudayfa bin al-Yaman kom til Uthman dengang folkene fra Sham og folkene fra Irak førte krig for at erobre Armenien og Aserbajdsjan. Jeg skal jo lige bemærke her, at folkene fra Sham, det er folk fra det vi i dag kender som Iran, altså det der førhen hed Persien. Hudayfa frygtede deres forskelle i recitationen af Koranen, så han sagde til Uthman: O høvding for de troende, red denne nation, før de bliver uenige om bogen, som jøder og kristne gjorde førhen. Så Uthman sendte en besked til Hafsa: send os manuskripterne af Koranen, så kan vi samle koranmaterialerne i perfekte kopier og give manuskripterne tilbage til dig. Hafsa sendte det til Uthman. Uthman beordrede så Said bin Thabit, Abdullah bin As-Zubayr, Said bin al-As og Abdurrahman bin Harith bin Hisham at genskrive manuskripterne i perfekte kopier. Uthman sagde til de 3 Quraysh-mænd: hvis I bliver uenige med Said bin Thabit på noget punkt i Koranen, så skriv det på Quraysh-dialekt.
Koranen blev åbenbaret på deres tunge. Det gjorde de, og da de havde skrevet mange kopier, gav Uthman de originale manuskripter tilbage til Hafsa. Uthman sendte til hver provins en kopi af, hvad de havde kopieret, og befalede alt andet koranmateriale, hvad enten det var skrevet i fragmenterede manuskripter eller hele kopier, brændt. Det her det foregår formentlig cirka 20 år efter fortællingen med Abu Bakr, og nu er det altså Uthman, der er kalif. En af hans folk, Hudayfa bin al-Yaman, han er bange for, at det muslimske fællesskab vil blive splittet, fordi iranerne, altså Sham, og irakerne ikke reciterer Koranen på samme måde. Og det prikker huller i Husseins påstand. Hvorfor er iranerne og irakerne uenige om Koranens indhold? Det skulle være så sikkert, fordi det er blevet masseoverleveret. Det prikker også huller i Husseins påstand, at Uthman sætter bud efter Hafsas Koran, som er det materiale, der bliver kopieret efter. Hvis Hafsas Koran er den rigtige, og iranerne og irakerne alligevel ikke kan blive enige om recitationen, hvordan kan Hussein så være så sikker på masseoverleveringen? Og lad mig lige sige det en gang til, bare formuleret på en anden måde, for det her det er ret væsentligt. Hvis Koranen er masseoverleveret, så vil de forskellige recitører hos både iranerne og irakerne jo være enige både med hinanden om recitationen, men de vil også være enige med Hafsas Koran. Det er de tydeligvis ikke. Her vil Hussein formentlig hævde, at forskellen i de her recitationer, det handler om forskellige dialekter, eller ahruf. Og når vi læser Sahih al-Bukhari 49-87, så ser det da også ud til at være det, den her hadith, den her fortælling lægger op til. For fortællingen er jo, at hvis de tre fra Quraysh er uenige med Said ibn Thabit, så skal det skrives i Quraysh-dialekt. Den her hadith synes altså at gå ud fra, at uenigheden handler om forskellige dialekter. Men det er der også flere problemer med. For det første, hvis uenighederne mellem iranerne og irakerne er uenigheder om dialekter, hvorfor beordrer Uthman så alt andet materiale brændt? Kender han ikke til fortællingen, som vi læste for et øjeblik siden, hvor Mohammed gør det klart, at Koranen er på forskellige ahruf, altså forskellige dialekter? Hvis de her forskellige ahruf er forskellige dialekter, så har Mohammed jo godkendt både iranernes og irakernes recitation. Har Uthman bemyndigelse til at afvise Mohammeds afgørelse om, at alle de her forskellige dialekter er lige gode? Når Mohammed fortæller i Sahih al-Bukhari 32:19, at Koranen blev åbenbaret i 7 forskellige ahruf, som alle sammen er gyldige, hvorfor så ikke bare få det formidlet til krigerne fra henholdsvis Iran og Irak og gøre dem opmærksom på, at det ikke er noget, de skal skændes over, for begge recitationer er rigtige. Men det bliver faktisk endnu værre. For når man skriver på arabisk, så dukker dialekter først frem, når man tilføjer de dialektiske markører. Det er nemlig sådan, at arabisk oprindeligt kun havde konsonanter, altså i skriftsproget. Og endda var der kun ganske få bogstaver til de her konsonanter. For at kunne have vokaler, og for at kunne kende forskel på visse konsonanter, så er de her dialektiske markører nødvendige. Og de tidligste koraner, de er altså skrevet uden de her markører. Skelettet af teksten uden markører er meget simpelt skrevet, fordi det oprindeligt ikke var tænkt som en skrift på den måde, som vi kender det i dag. Det var tænkt mere som et hjælpemiddel til at kunne teksten udenad. Uden de her dialektiske markører, så kan en arabisk tekst derfor læses på et utal af måder. Lad mig prøve at give et eksempel på, hvad jeg mener med det. Bogstavet for de lyde, der svarer til B, T, og så den lyd, vi kender fra engelsk, altså TH, det er i skeletteksten præcis det samme bogstav. Så for at kunne kende forskel på ba, ta og tha, så skal der altså tilføjes et mærke ved bogstavet. Og her har vi ikke engang tilføjet vokalerne endnu. Når vokalerne kommer med, for de er nemlig også markeret med markører, sammen med konsonanten. Så du har altså konsonanten, så får du en markør ved konsonanten, der fortæller, hvad for en vokal der skal på. Og når de kommer på, så har vi ikke færre end 12 forskellige lyde
ud fra det samme grundbogstav. Og dertil kommer, at hvis konsonanten så ikke skal tilføjes en vokallyd, ja, så findes der altså også et tegn for det. Det betyder altså, at når du læser en tekst på det her oprindelige arabisk, det man kalder for en skelettekst, så kan det samme bogstav stå for mere end 12 forskellige lydsammensætninger. Ba, ta, tha, ba, ta, tha, bo, to, tho, be, te, the. Samme bogstav, 12 forskellige lyde, plus de her lydsammensætninger, hvor der ikke kommer en vokal på. Prøv så at forestille dig, hvis der bare står 3 af lige præcis det her bogstav ved siden af hinanden. Så har vi 12 gange 12 gange 12 forskellige sammensætninger, plus dem, hvor der ikke kommer vokaler på. En væsentlig del af de her sammensætninger kan selvfølgelig sorteres fra, fordi de ikke giver et egentligt ord. Men selv hvis vi er meget generøse, så kan 3 af de her bogstaver, de kan altså læses som minimum 30 forskellige ord. Med andre ord, så kan den skrevne arabiske skelettekst ikke stå alene. Den er ment som en støtte til at kunne teksten udenad. Hvis der er tekstmæssige forskelle på Hafsas koran og anden koranmateriale, altså det, der blev brændt, så snakker vi altså ikke bare om forskelle, som når vi på danske dialekter kan sige vand eller vand. Nej, det er forskelle, som svarer minimum til forskellene som mellem vand og spand. Og i mange tilfælde, så er der endnu større forskel. Så kan man selvfølgelig undre sig over, hvorfor den her fortælling lægger op til, at det skulle handle om dialekter. Men det er der faktisk en god forklaring på. Fortællingen er nemlig ikke nedskrevet på den tid, hvor det her det skulle være foregået. Den er nedskrevet mindst 200 år efter det skulle være foregået. For fortællingen, den skulle altså være foregået midt i 600-tallet. Men den er ifølge muslimsk tradition først nedskrevet i midten af 800-tallet. I 600-tallet så havde det arabiske skriftsprog slet ikke udviklet de her dialektiske markører, men det havde de i midten af 800-tallet. Så da Bukhari han skriver de her fortællinger ned, så er han formentlig uvidende om, at man 200 år tidligere slet ikke kunne skrive på forskellige dialekter. Så alene på baggrund af de her 3 hadith, der må vi erklære, at der er ret store huller i den traditionelle fortælling om Koranens perfekte masseoverlevering. Og for mig at se, så er der faktisk kun 2 muligheder her. Enten så kan Hussein ganske enkelt ikke få øje på problemerne ved den fortælling, han kommer med. Og så bliver det svært at tage ham alvorligt. Så er han jo inkompetent. Den anden mulighed er, at han ved det ganske udmærket. Han er bare bange for, at det kan svække muslimernes tro. For sagen er jo, at nu har muslimske ledere gennem årtier hævdet, at Koranen er perfekt overleveret. Helt ned til hver eneste sætning, hvert eneste ord og hvert eneste bogstav. Samtidig med, at de har anklaget Bibelen for at findes i så mange varianter, at man ikke længere kan regne med indholdet. Nu står de så i en situation, hvor det går op for flere og flere, at der er gevaldige huller i den påstand. Og de kan jo ikke så godt begynde at bruge samme tilgang, som kristne har til Bibelen, for dels så har de jo ikke beviserne for det, det er jo blevet brændt eller på anden måde destrueret. Og dels så passer virkeligheden om Koranens overlevering ikke ind i den teologiske profil, hvor Koranen er urørlig. Og så er der jo kun én mulighed tilbage. Lyv. Lyv, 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 lyv. Og bliv ved med at lyve. Bliv ved med at fortælle løgnen, så almindelige muslimer ikke opdager hullerne i fortællingen. Velkommen til islam.